Det er min YouTube-kanal. Ja. Men I dag vil du præsentere? ja, jeg vil med glæde præsentere. Nej, vent lige. Jeg hedder Vilas. Jeg er Jonas' bedste kammerat. Vi er hos mig lige nu. Her. Og som den irriterende lille gnom sagde her, så hedder jeg selvfølgelig Jonas. Og i dag skal vi lave en trickshot-video Ja. i en baghave. Og vi har en masse bolde her. Og vores redskaber, vi bruger, det er fodbolde. Det er de to æsker her. Og så er det... Trampolin. Og vi finder måske nogle andre ting. Redskaberne er... Var det vi nåede til? Redskaberne er... Vi tjekker lige. Nej, det er det ikke mere. Nå, første challenge, det er simpelthen... hvor mange bolde er der? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bolde skal min kammerat Vilas skyde i. Og det skal jeg selvfølgelig også prøve bagefter. Men så er det store spørgsmål jo. Messi eller Ronaldo? Nå, alle sammen, nu skal Vilas prøve at skyde på mig. Så, første bold. Kom her. Jeg har den. Nu er det altså Jonas' tur til at sparke herovre. Han står der og er klar til at sparke. Og så håber vi selvfølgelig, at jeg kan redde alle hans bolde. I får se, hvordan det kommer til at ske. Ja, det gør vi. Og jeg skal nok vise Vilas. Det tror jeg altså ikke. Men her er målet. Og nu kommer skuddet. Første skud. Men altså, venstreskud. Det er en dårlig afslutning til start. Endnu en dårlig afslutning. Og jeg er altså håndboldmålmand, så jeg har nogen onde af mig. Og jeg har lavet 3 års fodboldmålmand. Så jeg kan altså godt se, at han bare ikke kan få en bold ind. Det er jo som fangelad det her. Endnu en redning. Og sidste bold bliver til en redning. Nej! 9 ud af 9! Jeg fik altså 5 ud af 9. Hvem synes I, der klarer det bedst? Like for mig, subscribe for Jonas. Og kommenter, hvis I synes, at vi klarer det lige godt. Vi ses ved det første trickshot. Nå, alle sammen. Trickshot nummer 1. Den første, det var bare opvarmning. Trickshot nummer 1, det er, hvor mig og Vilas, vi skal forsøge at skyde bolde på trampolinen op til den her basketkurv. Så, nu skal vi se, hvor lang tid det tager for ham at skyde i målet. Begynd! Godt. Jeg starter tiden om 3, 2, 1.
forsøg, det blev altså 4 minutter og 4 sekunder, og det var så 13 forsøg. Nu er det altså Jonas' tur, og så skal vi se, om han kan gøre det bedre. Okay? Hans tid starter om 3, 2, 1 og nu. I må selvfølgelig gerne subscribe til hans kanal, selvom han ikke fremfører. Nu er Jonas altså oppe på 3 minutter og 15 sekunder, og det er Neymar nummer 11. Forsøg. Sekunder og 11 forsøg. Vi ses altså i næste trickshot. Adios. Okay, hej alle sammen. Nå, men nu er det simpelthen det trickshot nummer 2. Man kan ikke se dig. Altså, det er med bålfad, og Man kan ikke se det. Man kan ikke se det, men der er en trampolin derovre, som I så i sidste video. Sidste klip, mener jeg. Og så er der 4 tennisgummibolde. Så lige sådan nogle her små tennisgummibolde, som vi altså skal prøve at få op i. Jonas starter det her trickshot, og vi tager selvfølgelig tid på det. Og forsøg. Jeg ved ikke, om vi tæller forsøg denne gang. Men nyd det i hvert fald. Vi ses. Nå, vi er klar. I kan altså lige få at se, at den faktisk er nede i her. Og der kasse deroppe fra. Ja, vi ses altså bare, når det er min tur. Men det blev 2 minutter 26 sekunder med det her fra Jonas. Og det var altså 13 forsøg. Så er det altså blevet min tur. Hvis jeg rammer på den første, så skal jeg altså skrive en kommentar om, hvad I synes, vi skal lave i vores næste video. Og om det er mig eller en anden en, der skal være med i videoen. Og I skal like. Så mit første forsøg kommer her. Tiden starter om 3, 2, 1. Jeg kaster. Nej!
26 forsøg. Jeg vandt altså. Og det blev altså til 26 forsøg. Og Og 4 minutter og 45 sekunder. 4 minutter og 45 sekunder. Ses. Så er vi tilbage igen med... Vi er altså kommet indenfor. Ja, fordi det blev lidt mørkt, kan I så se. Udenfor. Der er det altså mørkt. Så nu skal vi lave det indenfor. Ja. Det første trickshot, det får I lige at se om lidt. Men vi forklarer det lige om lidt. Adios. Adios. Så skal man altså stå her. Og så er der altså en kop, som der kommer til at stå her. Sådan, så man skal skyde heroverfra ned i den her kop. I kan lige se det her. Og når I hører skyde, ja, så har vi ikke 1 eller 2. Vi har nemlig hele 3 bolde. Og gør godt med. Så vi får lige stillet kameraet op, og så er vi ellers tilbage der. Adios. Okay, vi har altså de 3 bolde her. De 2 slutsko, sådan så vi kan se, hvilket felt vi står inde i. Og vi kommer ikke til at tælle forsøg, men vi kommer til at tage tid. Ja. Okay, vi starter tiden nu. Jeg prøver at ramme i. Godt. Vi bytter altså nu. Der er præcis gået 10 minutter nu. Og så stopper vi altså lige tiden. I kan se på mit ur her. Der er altså gået præcis 10 minutter. Jeg ved godt, det er spejlvendt for jer. Men Jonas, 3, 2, 1. Nu må du altså begynde igen. Det var dig, der startede. Ja, kom nu! Det tog altså alle sammen 12 minutter og 26. I kan ikke se det. 11 minutter og 26. Sådan skulle I se, hvordan man gjorde det var. Wuff, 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 wuff. Godt. Vi er klar med den næste trickshot, hvor når vi ser en gaffel, så tænker jeg godt, I kan regne ud, hvad det er. Gaffel Nu er en gaffel, og det her det er altså fagline, den må ikke ryge over. Og vi Den har her selvfølgelig, linje her. vi har selvfølgelig Mr. Sutsko her. Og den må ikke ryge over den her linje, og så skal den altså trille hele vejen imellem 2 fliser og ned i siden der. Den triller så derom. Godt. Vi vender tilbage, når vi er klar. Jonas øver sig lige lidt her. Godt, Jonas så er altså klar her. Og fun fact, ikke? Om en mønt. Når du gør det her. Sådan noget. Med mønt. Så er der 51% chance på, at den lander på den måde, den vendte på opad. Så altid tag måden opad, i stedet for nedad. Der er mere chance på den. Den er opad. Så prøv lige at kigge. Hvis vi lige siger Jonas. Nej, kig. Hold den sådan der. Har hoved. Kig lige. Det er dronning, plat eller krone. Det er så krone. Okay, du begynder. Og han prøver lige igen. Og det var plat. Og den lander på krone. Det er altså et mærkeligt fun fact. Men der er jo også kun 2% chance mere. Men vi skal altså bare i gang. Jonas kravler efter mønt. Vi begynder nu. Vores tid begynder om 3, 2, 1 nu. Og igen, vi skifter altså hver 10. minut. Ja. Godt. Vi sætter timelet på. Vi tjekker. Okay, 50 sekunder skulle det tage. Den ramte altså i. Det tæller. Det er mig. Det er altså godt. Nu ser vi altså, har fundet et nyt trickshot. Han flyver altså bare. Vi ses altså med det næste trickshot. Han er bare overpowered. Okay, vi har altså det 5. trickshot, tror jeg det er. Hvor vi altså har en kastanje. Og på jorden har vi en perleplade. Vi har en fagline. Det er den her. Der
der må jeg ikke træde over. Og vi har selvfølgelig Mesters Hudsko til Ja, at være de vores to. fagline. Så skal jeg altså prøve, og vi skifter hver 10 minut igen. Så skal vi altså prøve at kaste kastanjen, sådan der med på perlepladen. Den må ikke røre fliserne, så hvis den gør sådan her, så hvis man dykker ned, så kan man altså se, at den rører fliserne. Så hvis den gør sådan her, ja, den rammer ikke fliserne, det tæller. Og selvfølgelig, hvis den lander midt inde på. Okay, vi ses, når vi er klar. Nu begynder vi. Vi er altså klar. Ja. Og vi har nemlig tiden klar. Tiden starter om 3, 2, 1 nu. Ja, tiden er i gang. Vi skal... Og vi kun har, vi skal tælle til 10, 9, 8, 7, 6. Jeg gør bare sådan her, Jonas. Peace-tegn, okay? Ja. Altså, 2, 5. Ja, men jeg skal tælle ned fra 10, 9. Okay? Det er bare omgangsstil, der er roligt. When the sky falls. Og tiden er gået. Vi har lige det sidste forsøg. Ej, gør det ikke. Og vi skal lige se, hvis jeg gør det nu, ikke? Ej, næsten. Øj, han ramte! Ej, skyder fail. Men det var altså vores andet sidste. Det næste bliver Omega-tricket, som Vi er ses. Finalos. Vi ses. Nå. Hej! Vi er altså nået til det sidste trickshot. Det her, det kommer til at tage meget lang tid. Jeg ved ikke, hvor lang tid. Men jeg håber, I kommer til at nyde det. Fordi vi skal stå herfra. I kan ikke lige se, hvor jeg står på den der. Så skal vi kaste en køkkenrulle ned, så den lander ovenpå her. Det kommer til at tage lang tid. Ja. Vi ses altså lige, når vi er blevet klar. Adios. Okay, vi er altså klar nu. Tiden starter om 3, 2, 1 nu. Nu er tiden altså i gang. Og vi gør det ligesom sidst, hvor vi skifter hver 10. minut, indtil vi er. Okay, vi er altså tilbage. Vi har faktisk fået en toiletpapirsrulle, hvor vi lige har tabet den her, sådan så den ikke går op. Nu skal vi faktisk sådan set bare i gang med det her trickshot. Tiden den starter vi forfra. Men til gengæld er det et smallere hul. Ja. Så Det bliver sværere, men nemmere. vi håber, I kommer til at nyde det. Tiden starter nu. Vi er altså i gang. Vi skal prøve at kaste den på. Og altså langt forbi. Godt, vi er altså klar med min anden runde. Og ja, det er faktisk bare kommet i gang. Tiden er begyndt nu. Men vi kunne altså ikke gøre det. Nej, vi kunne simpelthen ikke klare toiletrullekastet. Så, Smid et like, smid et subscribe.
Hvis I vil have en part 2 eller et eller andet, så skriv det i kommentaren. Ja, ses! Hej! Så husk lige at smide et subscribe og et like. Og husk at kommentere, hvad din yndlingsdel var af trickshotsene. Ses!